Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi prøve at spille det her spil, jeg lige har fundet. Jeg har ikke prøvet det eller noget, jeg er bare gået ind i det her. Og så skal vi se, om det er sjovt. Eller hvad man siger. Jeg har fundet gold. 48. Jeg kan gå selv. Gå herover. Yes. Roll. It's strawberry. Okay, så jeg tænker, det går ud på, at man skal klikke på dem, og så kommer der tingene ud, og så kan man få penge herover. Og så skal man sælge dem. Gå herover, så kan man købe noget her. Basic sprinkler. Så kan jeg sætte det her. Ja, og så skal jeg bare gøre det her. I skal huske at like og subscribe. Bare. Det kunne være fedt. Men ja, så sådan en æble. Ej, jeg fik en strawberry igen. Hvorfor kun strawberry? De her golds, de er gode. Jeg klikker bare på gold. Den der gider han sikkert have. Hvorfor får jeg kun strawberry? Og upgrade luck. Bruh. Uh. 300. Er personen sindssyg? 300.000, det får jeg jo aldrig. Nu ser shoppen. Okay, det er en kedelig shop alligevel.